Velkommen til Lifehacks. I dag der skal jeg vise dig, hvordan man kan integrere Oreo i det danske køkken. Noget jeg længere har gået og tænkt på, det er, hvordan kan man slippe afsted med at spise min yndlingskiks Oreo, både til frokost og til morgenmad. Og svaret, det er faktisk lige ved hånden. Det hedder smørreobrød. Prøv lige at følge med her. Det er simpelt. Allier dig med nogle Oreos. Alle kender original Oreo, men denne her dobbelt Oreo, altså det her formål faktisk langt at foretrække. Og hvorfor det? Jo, der er dobbelt så meget creme mellem de to stykker lækker kiks. Jeg har snydt lidt og allerede ristet rugbrød, for vi skal ikke spille tiden her i Lifehacks. Frem med nogle kiks. Bum bum. The more the merrier. Se, de er ved at skille. Det er perfekt, for faktisk skal de skilles ad, de her kiks. Vi skal nemlig ned til cremen af cremen med det samme. Fat en kniv, og så skal du skrælle den lækre vanilje fyld ud af Oreoen. Og så skal du faktisk bare forestille dig, at det er smør, du har med at gøre. Det er det ikke. Det er vaniljecreme fra Oreo. Prøv at se her, hvor dejligt det ligger sig over det varme brød og nærmest smelter. Vi er godt på vej til at have styr på vores smørreobrød. Og du skal lige være opmærksom på, at selvom som du kan se her, at du har skilt rigtig mange kiks ad, så skal du ikke bruge alle kiksene. Dem må du bruge til noget, den kan du bruge til blackjack bagefter eller andet. Der er så kun 4 af de her kiks på hver mad. Så er der semi-serveret, fordi der skal også lidt pynt på. Og hvad kan pynte? Det kan mynte. Så vi skal lige have lidt mynteblad. Ta-ta. Bare så damerne også synes, at det er lækkert. Altså faktisk, hvis man skal være helt ærlig, så kan det både fungere som morgenmad, som frokost, eller som en lille restdessert til efter aftenkaffen eller til aftenkaffen. Det er jo faktisk noget, der passer til alt. Hvis du har en idé til, hvordan man kan integrere Oreo i det danske køkken, så vil jeg meget gerne høre fra dig. Det er lidt smørreobrød. Måske har du en endnu bedre idé, så skriv en mail til mig på emil@mandskabet.dk. Jeg vil rigtig gerne høre fra dig. Cheerios? Nej, Oreos. Føj! Det går jo overhovedet ikke det her.